Som I kan se på lygten her, så er den meget mat. Vi har prøvet at lave et testspot lige her, hvor der bare blev poleret med en mikrofiberskive som den her, og kammer grov. Og som man kan se, så blev den meget mere blank der, men hvis man går helt tæt på, så kan man se, at der stadig er struktur for den oxidering, som der er sket på lygten her. Lygter, de er normalvis fra fabrikken behandlet med en anti-UV-behandling, så de ikke bliver mat, men på et eller andet tidspunkt igennem lygtens levetid, så er der ikke mere tilbage. Så det vi skal gøre i dag, det er sådan set, at vi skal have den her lygte her, vi skal have den planet, fladen her, vi skal have fjernet den gamle overflade med vandslibeskiver. Og så skal vi have den poleret op bagefter, og så have den givet lakforsegling til allersidst. Det vi gør, når vi skal have slebet en lygt som den her, så er det oftest nemmest, hvis du har nogle relativt små skiver, for at komme helt ud i hjørnerne. Især hvis jeg sidder på din bil. Nu er vi så heldige, at den er taget af bilen, hvilket ofte gør det nemmere. Det er ikke alle biler, hvor det er lige nemt. Skal du til at have kofangerne af bilen osv., så kan det være det bedre, at du bare polerer dem, mens de sidder på bilen. Det allerførste, vi gør nu, det er, at vi skal have dem slebet ned, så de bliver helt jævn og helt plane. Det gør vi med vores 8 mm Dual Action polermaskine fra Karma, med en 3-tom bagskive på, altså en 75 mm bagskive på. Og som I kan se her, hvis I går helt tæt på, vægtlåget her, det er også skiftet ud, så den ryster mindre. Det gør den altså meget mere behagelig at lave, især når vi skal lave det område her over flere omgange. Fremgangsmåden i det her tilfælde, det bliver, at vi starter ud med en Korn 1000. Og så slipper vi hele området grundigt over, for at få fjernet den her døde plastik, som der sidder, som der er helt gullig på overfladen her, især herude. Efter det, så slipper vi området over med en Korn 2000, og slutter af med en Korn 3000. I nogle tilfælde, så er det rigeligt med den her behandling. Der kan være nogle lygter, hvor der er ekstra meget oxidering, de derfor er ekstra matte, og derudover at plastikken den er meget hård, så kan det være, at du skal gå helt ned i en Korn 500 vandslip. Og der har vi for eksempel her en Korn 500. Det er ikke alle tilfælde, hvor det er nødvendigt, og jeg tror ikke, det er nødvendigt i det her tilfælde. Lygten her den er fra en VW Passat, og de plejer ikke at være voldsomt hårde, de her Volkswagen-lygter. Men hvis du for eksempel har en BMW-lygte eller en Mercedes-lygte, så kan det være, at det lige modsatte. Det vi gør, når vi skal bruge den her vandslibeskive her, det er, at vi tager en sprayer med noget vand i, og så sprøjter vi det direkte på overfladen. Så kan vi styre mængden af vandet rimelig fint. Løbende, når vi har taget et område, så kan vi rense vandslibeskiven her yderligere ved at sprøjte igen på vandslibeskivens overflade, og så trækker det ligesom plastikresterne af. Start op på laveste hastighed. Som man kan se, nu bliver skiven beskidt, og lygten bliver faktisk rimelig hurtigt mere klar i overfladen her. Vi prøver lige at rense skiven her en gang. Sådan der. Så kan vi fint fortsætte. Jeg skruer lige lidt op for hastigheden, så går det en lille smule hårdere, eller hurtigere. Så nu har vi en hastighed 3 her. Hastighed 3. Så kører vi videre på området her. Som man kan se nu, nu sidder der virkelig meget plastik, der er slippet af på fronten af lygten her. Det skal vi have tørret af, så vi kan se, hvad vi egentlig har med at gøre. Men jeg tror, det bliver rimelig fint. Så har du en mikrofiberklud med kantbånd. Så tørrer du overfladen over. Det ser måske en lille smule dramatisk ud, når du lige får tørret det her af, især når vandet det bliver fjernet. Så er det meget tydeligt at se, at lygten den er blevet helt mat i overfladen. Det vigtigste sådan set nu, for det er sådan set, du er på rette vej, når det ser sådan her ud, det er, at overfladen den ser meget ensartet ud. At der ikke er nogen områder, hvor den er mere lys eller mere gennemsigtig. Hvis der er mere gennemsigtigt ved områderne her,
så kan det altså være, fordi det er den gamle UV-coating, der ikke er fjernet helt endnu. Hvis der er det, så sliber du lidt mere indtil, at det er helt væk, det der coating. Ellers så kan det være, at når du har poleret ting op, så bliver det, du har poleret op, mere blank og mere gennemsigtigt end de områder, hvor der sidder en UV-coating stadigvæk. Så jeg kan se, at jeg lige skal have slebet en lille smule mere heroppe ved kanten, ellers ser det virkelig fint ud. Så det gør jeg. Jeg renser lige min skive igen. Sådan der. Og så fortsætter jeg på de områder herovre. Jeg tror, det er ved at være fint med korntusenslipningen. Så tager jeg min klud igen, og så tørrer jeg området over. Nu skal vi til at køre KN2000 over hele lygtens overflade. Vi har kørt KN2000, og vi har fået det planet ud. Og vi har fået fjernet alle de der gullige belægninger, der har været. Og vi har fået fjernet den gamle UV-coating, der lå på lygten. Så nu er den sådan set klar til at blive kørt op i trin, og så blive poleret til allersidst. Så tør vi KN2000, og så kører vi over alt. En lille smule vand på. Sådan der. Som I kan se, puden den bliver hurtigt, eller sliveskiven den bliver meget hurtigt beskidt. Så er det altså om at få den renset ud jævnligt med vand igen. For der ikke kommer for meget vand på, så kan I lige trykke den lidt, så det ikke splatter ud over det hele bagefter. Så lægger vi den lige her, så tør vi lige lygten over en gang og ser, hvordan resultatet det er blevet. For mig er det i hvert fald klart nu, at lygten den bliver mere og mere gennemsigtig. Men jeg tror lige, jeg giver det en gang mere med KN2000. En lille smule vand på, så kører vi videre. Så skal vi have tørt lygten af igen. Gør vi med vores kantbåndsklud her. Overfladen her, den er blevet helt jævn og meget mere klar. Vi er selvfølgelig lidt tilfredse nu, så vi fortsætter. Efter det her KN2000 trin, så skal vi altså op i en KN3000. Den har vi lige her. KN3000, så den skal monteres, så skal vi have slebet området over. Og så efter KN3000, så skal vi have den poleret og helt op. Og det gør vi med henholdsvis Karma Grov og en mikrofiberskive. Og så efterfølgende, for at give pæn finish, der kører vi Karma Mellem med en af vores slim mellemskiver. Og som sagt, KN3000 skiven på polermaskinen. Og så lidt vand på, så er vi klar. Den var helt tør den her, så den får lige lidt ekstra vand. Sådan der. Så sætter vi den på hastighed 3 igen. Så deler vi lige lidt, og så kører vi. Vi renser lige en gang her. Sådan der. Så fortsætter vi.
tørret lygten af igen. Nu er der ikke så meget af de der hvide plastikrester tilbage på lygten. Det er det sliber slet ikke så groft. Som I nok kan fornemme, så giver det faktisk en rimelig klar overflade, det her kun 3000. Det er meget, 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 meget fint slibet med. Lygten er nu blevet meget klar og næsten gennemsigtig, men vi skal lige have det givet det sidste finish. Og det er altså med poleringen, for at give den helt klarhed. Nu skal vi til at grovpolere lygten. Det gør vi med Karmagrov og en af vores mikrofiber Pro-skiver. Pro-skiven her, den har en særlig evne til at slutte virkelig pænt ned, selvom den sliber meget groft. Og kombineret med Karmagrov, der har den også evnen til at fjerne virkelig meget materiale. Og det er det, vi er interesseret i, når vi har slebet lygten med vandslibeskiven, som her. Vi skal have primet skiven her først, ellers så sliber den simpelthen ikke så effektivt. Så der skal rimelig meget polermiddel på i forhold til det, du er vant til, hvis du bruger f.eks. en af vores skumskiver. Så det du gør, det er, at du putter første gang, du bruger den, cirka dobbelt så meget polermiddel på. Nu er det her en 3-tommes skive, så hvor den normalt vil kræve 1-2 klatter, så putter vi nu 4 klatter på. Grunden til, at vi primer den, det er, at ellers vil mikrofiberskiven bare suge for meget polermiddel. Vi sætter den på lygten her på laveste hastighed, og så fordeler vi produktet. Så tager vi cirka halvdelen, så prøver vi lige at gå lidt tæt på for at se, hvordan det ser ud bagefter. Vi polerer. Så kører vi op i hastighed på hastighed 5. Og så giver vi den gas. Som man gerne skulle kunne fornemme nu, så er lygten altså blevet helt klar her. Ligesom at vi gerne vil have den, og ligesom at den var fra fabrikken engang. Vi tager lige resterne af polermiddel af. Så tager vi vores kantbåndsklud her. Den her. Så vender vi den om til den tætvævede side. Så tager vi området om. Jeg er meget tæt ved at være tilfreds med det her. Vi giver lige en gang polering mere, for at se om det giver lidt ekstra. Og ellers så fortsætter vi bare på resten af lygten. Nu har vi så fået overfladen grovpoleret, det vil sige, at vi har fået fjernet alle de her slibemærker, og den er sådan set blevet fint klar. I nogle tilfælde kan man sige, at det er egentlig nok det her nu. Den er blevet så meget pænere, og vigtigst af alt, den er blevet fuldstændig klar, så der kan komme lys ud igennem den. Men nu går vi lidt ekstra godt til den i dag, og så bruger vi Karma Mellem på lygten her, sammen med en slim mellemskive. Og så får vi givet den sidste glans, så det bliver helt optimalt. Og så bagefter det, så får vi den givet lakforsegling. To glatter på. Og så laves det hastighed, og så fordeler vi produktet, og så kører vi op på hastighed 5 bagefter og bearbejder.
Når mellemspolerende bliver nedbrudt, skal vi tørre det af. Nu kan man virkelig se forskel på det. Det vi så gør nu, det er, at vi påfører lakforsegling, eller voks, eller hvad nu end vi gerne vil have, for at give den her anti-UV-behandling fremadrettet. Og så hver eneste gang, at jeg vokser med en bil efterfølgende, så sørger jeg for, at voks og lakforsegling også kommer på forlygterne. Når vi ikke længere har den her UV-behandling her på, så er det altså vigtigt, at lygter og lak osv., det hele bliver lakforsejlet og får voks.